Hvil i fred, Jarl Ditlev Hermansen. Og nu vil afdøde søn gerne sige et par ord. Nej, men det er helt fint. Det er meget normalt, at det er vanskeligt at sige noget i denne svære situation. Du skal bare udtrykke dine følelser for far. Kære far, du var en rigtig gammel nar. Og ikke særlig sød ved mor, latta-di, latta-dej. Og hvorfor fanden skrev du mig ud af testamentet? Ja, du hørte rigtigt, helt ud af testamentet. Fuldstændig rigtigt, ikke en rød reje. Så vil man lige spørge, står du og synger en reklamesang til din afdøde far? Ja, du hørte rigtigt. Det er fuldstændig uhørt, og det er helt uden for Bibelens budskab. Og din far var i øvrigt en rigtig god mand. Det eneste, der står i den der Bibel, det er sgu da bare... Latta-di, latta-dej. Okay, så bliver jeg nødt til at bede dig om at forlade Guds hus. Ud! Og faktisk nej, så faldt far ikke selv ned ad trappen. Det var mig, der skubbede dig, latta-di, latta-dej. Ja, du hørte rigtigt, helt ned ad trappen. Fuldstændig rigtigt, på hovedet ned ad trappen. Stop! Det er meget muligt, at du slår din egen far ihjel, men du skal stoppe med at synge de rådne Føtex-sange. Og nu skal jeg sige det til dig på en måde, så du fatter det. Ved du, hvad det bedste er? At du dropper de 40